Engskov Maskinfabrik er en underleverandør til den brede danske industri med opsvejsning og bearbejdning af forskellige stålkonstruktioner. Vi skal have automatiseret processerne omkring vores forskellige operationer for at imødekomme problemstillingen på arbejdsmarkedet omkring manglende ressourcer. Derudover så ser vi en stor potentiale i at få et mere ensartet produkt, højere kvalitet, lavere gennemløbstid, og vi kan også dokumentere i langt højere grad kvaliteten af det, der bliver lavet. Engskov Maskinfabrik har fået hjælp i et demonstrationsprojekt til at få verificeret, om de kan lave en ny robotcelle. På mange måder er det en ret klassisk produktion. De har sat sig i gang med at automatisere. De kan se, at der er enormt store gevinster ved at tage nye automationsløsninger ind. Jeg har hjulpet med Engskov Maskinfabrik med at komme med en konceptidé og nogle idéer til, hvordan man kan løse den specifikke opgave, som de havde her. Vi skulle lave noget popnitning, vi skulle lave noget svejsning, og vi skulle lave noget boring og fræsning i metal. Virtual reality, det brugte vi simpelthen til at gå ind og kigge på, om det her nu var den rigtige løsning. Fordi når man bruger virtual reality eller den digitale tvilling, så får man jo den mulighed, at man kan gå rundt ind i virksomheden, og man kan gå ind og kigge på processen. Og man bliver ikke slået ned af den, for selvom man ved, at man står inde midt i robotten og kigger på processen, så er det omkostningsfrit. Det er det ikke i det virkelige liv. Selve opbygningen af den digitale tvilling, det har vi gjort på den måde, at Engskov har leveret nogle CAD-tegninger. Selve de CAD-tegninger har jeg importeret ind i et offline-program, et simuleringsprogram, hvorved at jeg så har haft hele deres model inden, så har vi jo set på størrelsen, vi har set på, hvordan processen kunne opbygges, hvilken type robot skulle det være, hvor stor skal robotten være, og alt det har vi kunne få belyst undervejs. Simuleringerne dannede har klart baggrund for, at vi troede på det her, at vi også fik åbnet vores øjne, og det understøttede så kraftigt, og så overbevisende om, at det var vejen at gå. Og det har været en stor støtte igennem MATE og igennem LARS og Teknologisk Institut, at vi kunne trække på de ressourcer og trække på den viden. Vores næste skridt, det er selvfølgelig at få det til at køre i virkeligheden, og så blive klogere på automatisation, så vi er klædt på til næste automatisationsprojekt, som vi skal have i huset. Og det her, det bliver ikke det sidste.